Hej. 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 Skrev forkert. DPS. Velkommen til en film. Ja. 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 Har du fået den der ting, jeg har smidt? Jamen, jeg samler den op lige lidt. Kan jeg prøve at se det her skin her? Jeg havde mega mange skud. Prøv lige at se alle dem her skud. Prøv at se det her skin her. Jeg har fået. Kan jeg synes, at de der nye fælder, der er kommet, de er gode. Er der kommet nye fælder? Så jeg viste dem. Ja. Nå, dem. Hvordan har du fået sådan en? Men de vil lå bare derovre. De er mega dårlige, synes jeg. Det er sådan en, hvis du kører. Du ved, sådan en bil. Så nogen var der jo med i en verdenskrig. Men det kan Jeg kom ikke huske. Ja, det har jeg set. Til nogen. Vi spiller på en X, og Gud... Wow, der er allerede kommet 10 ind, lige efter Gucci kom. Vi skal prøve. Der er nogen, der har nakket Gucci mange gange. Det var Gucci. Vi skal lave hævn på dem. Men det kan jeg godt lige nu. Men der er så klar. Har du egentlig set det? Kun psykovåben kikkertsigt. Må jeg få det? Okay. Det er bare en, som vi finder ikke bedre. Ja, jeg vil godt have tilbage det. Det ser mærkeligt ud. Synes du? Prøv at kigge. Er det noget der på den her? Nå, ja. Prøv lige. Først. En zombie! Gå til en zombie! Og jeg er meget swag. Se mig. Boom, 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 boom. Tjek mit psykovåben ud, Gucci. Og hvis I finder sådan en orange, prøv at se, guys. Så skal I bruge på zombier og mega zombier og sådan noget. Fordi jamen, for... de kan jo ikke se det. Kunne de ikke se, at der var det der orange? Jamen, du holder jo på det. Nå. Men hvis I finder sådan et orange... Der er militærmagasin, hvor der er sådan orange striber på. Så skal I gemme det til med striber sådan en mega zombie. Fordi den giver flere ting. Mm-hmm. Vi prøver, hvor jeg nakkede bare nogle zombier. zombier. Ja, vi nakkede 5 zombier, vi fik 3 motorstave. Og sådan lidt mad og sådan noget. Så meget godt. Så tænk, hvis man gør på militær Gucci. Hvor mange magasiner gav der til den der P90? Jeg har 4 plus det, jeg har i den her. Jeg har 5 magasiner. Og så 50, 50, 50, 50, 50, 100, 200, 300 skud. Nu spiller Martin sådan tønt. Det kan godt være, at vi klipper, eller vi går lige på Skype og så. Gud, der er en golfvogn! Kom ind! Tjek lige på Skype og Martin. Han har ringet. Bare få ham med. Så får vi lige Martin med i videoen. Bare inviterer ham med. Kan jeg ikke så lys på? Jamen, det kommer. Halløj. Hej, vi er i gang med at filme, så sig hej. Hej. Hvor er du henne? Jeg er lige ved siden af dig. Martin. Ja, det ved jeg. Wow, der kom noget nyt. Det er vel mega nyt. Hvordan kommer jeg så ind på mit... Nå, her, okay. Men det var jo de mega mærkelige, at det kunne flytte derhen. Ja. Nu ryger jeg. Her må jeg godt komme hen til andre film. Er I inde på Nix? Ja. Ja. Okay. Gucci, der er en task.
Hey, har du lavet vores gruppe? Nej. Der er en bedre. Jeg er hen ved Scorpion 7. Tjek den lige ud. Nå ja, det var der, hvor vi stoppede, Philip. Kan du huske det? Jeg vil prøve at se, om vores bil stadig er her. Nej, det er den ikke. Der er en frosser her. Jeg havde vist selv den. Nej, 0%. Okay. Jeg går i hvert fald lige ned og kigger, hvor mange er inde. Og det ligger når... Wow, der er egentlig mange inde. Men jeg skal lige finde et Ej, der er godt blevet sat sådan en der, den nye fælde en, sådan man ikke kan komme ind i cellen. Sabertooth. Jeg tager min Sabertooth. Så løber jeg ind i Scorpion 7. Og så prøver jeg at se, om jeg kan dræbe. Hen til banken. Eller jeg kan lige... Jeg må godt til banken selv. Jeg tjekker den lige med at tage den. Kan jeg ikke se, Der er hvad kun sådan en til munden. Og den er jeg faktisk også. Jeg tror, der har været nogen, for der er sådan... Tanke op til. Jeg har ikke så meget liv tilbage. Hvad er der en bil? Jamen, den er sådan en sådan... Phil, vil du have sådan en til at... sådan til at komme en bil rundt? Den er herinde. Det er mærkeligt. Det er ikke mere. Hey, så kan vi jo få den væk. For jeg har nemlig... jeg har sådan en... Kan vi køre hen til Martin? Men det er en ny bil. Ja, jamen, det er bedre end ting. Jeg fandt lige kemikalier igen. Så kan du lige beskytte mig, mens jeg kommer benzin. Okay, jeg fandt kun... Nu mister man liv, når man er nede under bilen. Det giver også god mening. Jamen, stadigvæk. Nå, det er en ny opdatering, eller hvad? Skal vi bare lade være med at komme benzin på? Ja. Nej. Okay. Jeg har mange skud til mit psykovåben lige nu. Wow, der er mange biler her. Jeg tager... Kom hen, vi skal have Olympia. Ja, vi kører lige først hen til det her gade. Er det Olympia tæt på her? Nej, du kører den fuldstændig forkert. Okay, jeg tager min AK frem. Kan jeg tilbage til jer? Gider vi snede? Okay, jeg kommer også på vej. Jeg er allerede på vej. Jeg vil lige se, hvor langt væk er I fra mig. I er ikke engang så langt væk. Men mindre ikke... Gucci, der er en P90. Nej, I kø. Bil! Det er rigtigt. Okay, I går faktisk væk fra mig. Jeg tror, I kom hen med mig. Er der nogen, der kører i den, eller hvad? Fedt, der er en! Bil! Jeg tror ikke, han havde noget. Nej, der var også en bil mere. Gucci, der er P90. Har du taget P90 skud? Ja, her. Kan Du du kan ikke gøre det? P90 skud. Vil I komme hen og hente mig? Hvad? Vil I komme hen til mig? Ja, vi har bare ikke så meget benzin. Det gider vi ikke komme på. Restede løg med lov på. Alt ud det bedste. Jeg kan høre en. Her. Der er en dernede. Det er den samme. Nej, det er... Jo, han var... Nå, det er Restede løg med lov. Skød du lige? Nej, Det er der en. på bakken. Okay, er der en derhen, så tager jeg lige mit... Martin, tilbage til mig. Jeg tager psykovåben frem. Martin, tag nu af til mig. Slap. Kom nu langsomt. Jamen, jeg er i gang. Nej, men... Ham. Det er en god ting. Hvor er han? En Philip han har givet ham. Havde han gode ting? Hvor du kom hen? Bil! Han havde nej, det var Hvorhen? Lige der. Der! Skal jeg skyde ham? Ja! Men jeg skal lige... Ramte jeg ham? Det. Nej, det var mig. Philip havde han gode ting, ham der. Han havde en militærvest.
Havde han ikke night vision? Jo, det har jeg sat på. Jeg begynder faktisk ikke at have så mange skud som gevær mere. Som jeg havde i gamle dage. Filmede også lidt Heroes and Generals. Ja. Prøv lige vand. Det var bare fordi, I var derinde på et tidspunkt. Og jeg ikke Spillede I. Nej, det filmer jeg ikke. Når vi spiller. ret nu godt. Du, Martin kan skyde mig med de AK-47. ja, det gør jeg også. Det er mega fedt. Han står bare og kigger ud i den anden vej, så skrider han bare. Jamen, jeg støder på ham, men... Nu kan jeg godt se, at der er ret mange sådan... Vi tjekker lige det her. Der er godt noget sådan. Det lagde mig. Phil, du har ikke engang... Du har sådan, allerede sådan gode ting. Mm. Jeg fik også min P90 og alle mine P90 skud. Mm. Der er en swag hat herhen, hvis der er nogen, der vil have en swag hat. Hvad for en ting? Sådan en swag hat. Der er en, hvad hedder det? Og den vil jeg gerne have. Hvad for en? Må jeg få den der swag her? Fint nok. Den her. Jeg har alligevel ikke plads til den. Hvor er den? Eller den der hækker match. Gucci, der er en, Ser du? ja. Den har altså, den skal jeg bruge til, hvis vi skal kræfte til. Hey, der er både her. Bad boys. What you gotta do? What you gotta do with the Hvorfor comfort? synger vi så den sang? Hvad? Hvorfor synger vi så den sang? Det kan ikke. Jeg er bare lige løst den. Kan man komme ind i den? Nå, den har ikke engang noget benzin. Let's go til India. Vi sejler rundt. Det ser ret psykot ud. Han kommer bare sådan, motherfucker, du skal... What? Ej, det ligner bunden, den synker. Det der bagdelen synker på den. Og se, der er sådan en, der kører rundt ned ad vandet. Ja. Prøv lige stop. Hvorfor? Var der en? Nå, den der. Der er ikke så værd. Nå, jeg tror det var den der, du vil have. Jeg tager lige... Hvad er det der? Per, må jeg komme med på? Fuck, den er fed. Martin, jeg vil godt se jer. Nå, men jeg vil gerne. Martin, Phil, det kan være, han er bedre til at sejle i en båd. det tror jeg. Eller, hvis han ikke... Hey, der er en derhen. Hvor? Der er to. De er taget Okay, vi går. derhen. Vi går. Au. Nå, de står deroppe, Philip. Til venstre. Jeg tager min gevær frem. Skal vi køre op til dem? Nej. Okay, så er jeg væk. Oh my god. Martin, Jeg kommer over til dig, Per. Kom op på den anden side. Nå, derovre. Ud. Ud nu? Okay. Ja. Jeg plukker dem. Jeg plukker dem også. Hvor er det henne? Kan du ikke se dem? Når der er en deroppe. Skal vi skyde ham? Okay, den ene han døde. Gjorde han? Den anden han er oppe i huset. Ja. Okay. Jeg begge sætter hende. Fik du ham? Jeg dykker. Light dæmper. Machine gun. Hey, de kører i bilen. Skal vi køre derhen? Sejl, mener jeg. Nej, skal vi? Mm. Okay, det her du godt gøre, Martin. Wow, den vipper meget. Synes jeg. Wow, den vipper. Hey, de kører herhen med sand. Prøv lige at se, hvordan jeg vipper. Kan I ikke se? Jo. Jeg vipper. Så bare sat på det. Jeg skynder mig. Hvor er de henne? En anden gang til. Ja. Jeg tilbage til dig, Philip. Jeg kører bil. Den er hernede. Jeg kan ikke teleportere en
Okay, nu. Prøv nu. De er 2. Jeg sender den til dig igen. Sådan der, jeg har de sådan. Vent. Jeg skyder ham. Er han nede i vandet? Han er inde i vores båd, mand. Jeg kan se ham. Jeg fik ham. Okay, godt. Du ligner fik ham. Jeg går lige ned og kigger, hvad han har. Ikke særlig god til. Det tror jeg nu, han ikke. Jeg har brug for noget militær og armor. Det tror jeg, jeg godt have tjekket. Okay, der er ingen, han havde ingenting. Er der noget deroppe? Nej. Martin, jeg har ikke magasin til dig. Til hvad for en våben? AK. Okay. I will just grab my stuff and leave. Fuck this shit I'm out. Må jeg komme med, eller må vi komme med? Ja, jeg holder bare her. Martin, jeg skal vide, om jeg har din magasin. Her må jeg prøve at styre. Okay. Philip, han kan lige prøve at styre. Der. Martin heroppe. Tak. Hey, dreng! Hvorfor Hvor? er det der allerede What? Jeg skyder ham. What? Der er 2? De taler til os. Han er et sted her. Nej, men jeg har dræbt en begge. Jeg mister mega meget magasin. Og nu har 5%. Martin, kom ned. Jamen, jeg kommer. Jeg mangler også medicin. Jeg har 47%. Hallo. Vi mangler noget benzin. Hey, der er en anden båd. Jamen, det er 0%. Har den 0%? Det er hvordan de kan spawn derhen. Og der er en camp. Nej, fordi når man kan jo TPA accept. Når I TPA accept, kan alle så ikke bare komme hen. Nej. Siger vi bare, det er dejligt at komme af med den der P90. Nej, næste gang det tager vi som gidsel. Ja. Ja, skal vi ikke? Jo. Nej, Så bliver der også lidt spænding i videoen. Hvad er det der? Prøv at se. Nå, jeg fandt en sovepose. Nå, jeg har også en. Jeg har ikke en. Jeg har en grøn. Jeg har en gul. Jeg har ikke. Hvorfor spiser du korn? Fordi det er godt mad. Skal jeg fylde båden op? Ja, den her. Okay. Med 1%. Må jeg styre? Martin, de spiller benzin. Martin, gå ud. Martin. Jamen, jeg kan ikke. Sådan der, nu gad den gul. Den sidder fast. Jeg har sådan en til at flytte den. Pas på alle sammen. Okay, sådan der, nu sidder den. Jeg tror ikke, den sidder fast. Den sidder stadig fast. Sådan der. Nej, nu sidder den fast. Den bliver bare ved med. Okay, sådan der. Så kører vi, boys. Ej. Hæk, okay, ja. Skal vi komme Ah, hen men til just- bilen? Nej, jeg skal ikke bare sejle igennem broen derhen. Just grab my stuff and leave. Okay, jeg bruger min whipper. Jeg er lige favoritet. Det er den bare. Jeg har lydet dem på virkelig værd. Du. Whipper. Whipper. Ikke mega godt. Jeg prøver at skyde. Det er bare sådan citron, hvis man kigger op i chatten. En ret god der havre, du har. Skal vi køre hen til militær, eller sejle hen til den militære base. Ja, hvor er det henne? Du skal... det er lidt svært, når man er vant til... Martin, kan du forklare det? Den her.
Du skal til... Her skal du til højre. Vi behøver ikke at skynde os, fordi der er ret lang vej. Det her nede, der er Når en du skal ubåd. sejle til venstre. Nej, kom, vi går lidt ned til ubåden. Hvorfor? Nå, Er det her ubåden er? det er lækker, når jeg svømmer lidt. Hvor er den? Der er en AK. Må jeg godt få den? Nå, der. Må jeg godt få Jeg AK? kunne godt tænke mig nogle skud. Okay. Det er godt, man bare kan holde space ned. Det er godt, man bare kan holde space ned, og så rører man hurtigt op. Ja. Hvad er det her? Ah, Nej, AK'en den kom væk. hvad er det her, der er? Der er firefighter hen. Nå, jamen det er mig, der er sådan. Skal vi komme om? Jeg kommer. Martin. Prøv lige at se det her sigt, det er Martin. Martin, hvor er det kommet bagved? Det er nice. Ved mig, at du har ikke. Bagved. Ja. Men ved mig er jeg heller ikke. Martin dækker. Ved mig er jeg usynlig, når jeg går ind i sådan first person. Nej, okay, jeg er her. Martin, Nej, hvor er okay, du jeg lægger. Hvis Jeg du lægger. hører ud, så kan du bare se. Okay, jeg går selv ud nu, fordi at... Ja. Uchi, hvorfor sejler du så tæt på land? Du skal faktisk bare lige ud. Og så skal han højere til Hvis den det der ser underlige ø. military base, vi skal hen til. Til højre her. Det er lige meget, det er bare fordi, der er en ice lane. Du kan bare sejle. Der er ikke mere end benzin. Er det ikke? Jeg gør det sådan. Skal vi lige være her? Wow, jeg er egentlig langt væk. Bær! Må jeg få dem? Nå, jeg vil godt være drunk. Hvor mange er der? Jeg er helt sådan, what the fuck? Kan du lige komme hen? Kan du lige tippe mig derhen, Philip? Wow, jeg er underlig lige nu. Ja, jeg gør det. Er der flere bær? Ja, og dem tager jeg ikke. Nå, jeg var også... Martin, Du- du Nå, her. nu er det væk. Og så er der Jeg kan ikke... bare høre det ved dig. Sådan lidt et eller andet. Ja, det kan jeg også. Hey, der er flere! Ja! Yeah. Jeg vil også have nogle. Så nu bliver jeg drunk. Jeg er helt svimmel. Jeg prøver lige at flere på en gang. Wow. Har I mange? Ej, jeg blev ikke engang drunk af Du det er der. lille. Ej, det er de bedste. Det er dem, der blev mest. Jeg har også lille. Nej, de orange, de er også psyko. Jamen, det var dem, jeg så. Jamen, Jeg tog Det er en, der var faktisk- godt. Det er faktisk nemt med lille. Prøv at se Jeg om tror- de orange. Jeg tog en god en, der var... Han er også på drugs. Nu er det væk. Ej, kom. jeg prøver at have mit med lille jer. her frem. Jeg ved ikke med jer, men jeg går. Jeg har min whipper klar nu. Jeg har min AK klar. De tre drenge tog afsted. Og vi dykkede alle sammen. Ja, så dykker Altså, vi. jeg tror faktisk, vi kan holde hver mere, sådan, fordi jeg har gjort sådan noget med XP. Fordi jeg kan faktisk holde det i lang tid med den. Nå, så er det noget, du har gjort med XP. Tror jeg, vi har gjort med XP. Hvad er det for en af dem? Hvad er det for en af dem, hvor man kan holde så længe under vand? Det behøver du at gøre det med. Nej, men når vi kommer op på land. Det er lige meget, altså. Og se mig. Hvis der er nogen, så skal vi tage dem til fange. Skal Ja. vi? Men mindre de bare dræber os. Eller prøve at skyde efter os. De er gode ting, så napper vi dem bare. Er I klar? Og is. Sådan der, nu har jeg opgraderet 3, den der, hvor man kan Jeg holde har sammen. lyst til at få igen. Ja, og is. Jeg har Det brug lader sig, at man kan gå op her. Tak. Ej, hvor luksus. Nice. Luksus. Luksus. Luksus.
Jeg sagde luksus. Luksus, Laura. Ej, der er en mega zombie. Wow! Okay. Okay, hvad skal vi gøre? Lige tjek det her sted. Jeg gør mit psykovåben klar. Nej, ikke brug det. Jeg gør min Okay. granat klar. Folk fra helvede. Jeg gør min... Okay, Granat nu, klar. der er sådan en hegn, der du skal få den til at blive. Okay, jeg har også en granat. Er I klar? Vent, jeg prøver lige at kigge. Prøv lige vand. Okay, jeg har ikke nogen granit. Kan du bare bruge din ægge? 3, 2, 1. Det kommer! Ja! Jeg har sådan liv! Hjælp mig, jeg har 7 liv! Må jeg ikke, fordi jeg kigger 6? Kan lige hjælpe mig, jeg har 7 liv. Jeg har sådan en medkit. Må jeg ikke, fordi jeg kigger 6? Jeg har ikke plads til det. Jeg har virkelig brug for. Må jeg godt det? Hvad for noget? Fordi jeg kigger 6. Men jeg skal lige have medkit. Jeg prøver lige at kigge. Der var... Må jeg godt få det? Fordi jeg kigger. Det gør ondt. Vil du have med? Så 82 liv. Vel, lad mig lige prøve at kigge, hvad fik jeg? Det er det. Hvad? Jeg fik... Have mit hjemmelavet. Nej, jo. Må jeg godt det? Så her. Hvad er det? Det er det, der Siro kigger 6. Prøv lige at se mit våben. Hvad er det for gange? Mit er gange 8. Mit det er også gang 8. Det var faktisk fint nok ting. Ja. Vi skal down. Jeg var faktisk lidt skuffet over de ting, der var. Hvad er du? Der var Hvorfor? granat. Jamen, den fik jeg også. Jeg vil gerne have en granat. Nej, Jo, jeg vil. jamen det får jeg ikke. Men det var da fedt lige at få sådan en zombie. Men lidt, jeg skiftede lige over til... Jeg synes ikke, 10 det er sådan mega mange. Dem ja. Vent lidt. Hvad? Synes Hvad sagde du? 10 derinde, synes I det er mega mange. Ja, det er mere end der plejer. Hey, jeg fandt lige en sandbag, det tager jeg Jeg lige. synes, plejer vel. Jeg går mod den der tunnel. Jamen, husk lige at fylde jeres Nej. vand eller Nå ja, benzin op. Nå, det er jo det der. Er der nogen af jer, der har en generator? nej. Jeg har en bare sådan en lampe. Don't mind me. Martin han havde tømt den ene. Hvad er alle de her ting? Er det nogen, Nå, de det selv, er nye fælder, der er det nogen, der Jeg selv har er sat? også sådan en. jeg har også en. Jeg har 2. Jamen prøv lige at se, hvor mange der er. Jamen, det er fordi, de spawner alle steder næsten. Kan man tage dem? Nej, det kan man ikke. Man kan ikke engang smadre dem. Nej, men det er fordi, at man kan finde dem, hvor man kan tage dem. Okay. Der er en rød bil. Skal vi køre den? Ja, Per, var det ikke den der... Det er en rød golf. Ja. Martin den må ikke ligger- køre i. Nej. Hvis du skal køre i en bil, så når vi er meget rige, mere rige end vi plejer at være, og du skal bruge en sabertooth. Så du den? Nej. Ja, okay. Der er gang 16 næsten. Og er der? Nej, hvad er det? Jeg har lige taget det. Må jeg se det? Må jeg ikke prøve at se det på et våben? Det er bare det samme, Martin. Bare hvor de kan se billeder. Jeg kan ikke finde det. Nå, der. Jeg vil gerne prøve at se det. det. Gamle. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Må jeg ikke prøve at se det gange 16? Sådan her. Martin, Jamen, vil du have en altså fælde? på mit våben. Martin, vil du have en fælde? Altså en af de der nye. Ja. Læg sej. Jamen altså, jeg vil gerne sådan bare prøve sigtet på et af våben. Jeg kunne ikke samle den op, jeg har ikke plads. Nå, men jeg... Martin, kom. Ja, ikke sætten. Jeg kan have gange 8 på min Guivo. Prøv lige at se, hvor psykoen ser ud sådan her. Det er så dumt ud. Så prøv at se med psykogiv. Det er egentlig ikke særlig godt, det der Der er ikke psykogevær. noget benzin på. Jeg har benzin. Ja, det har jeg.
Skal ikke bare køre med sådan 25% eller sådan noget. Jo, så kommer vi hen til lidt op. Jeg kommer lige på. Skal jeg komme med en sandbag på? Ja, Bagved. du kan godt bagved. Bagved. Okay. Så. Ja, vi kan. Er I? Dun, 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 Kan du dun. beskytte mig, ja? Ryger vi. Og Gucci, du skal ekstra beskytte mig nu. Okay. Okay. Kan du stoppe? Nej, jeg skal være alene hjemme. Hvad? Alene hjemme. Jeg har 1 time og 43 minutter Vi tilbage. optager en halv time. Vi skal måske på McDonald's i dag. Skal du? Ja, måske. Der var skål for. Martin, den kan du få. Den der. Martin, Nej, den er den. jeg må ikke få den. Ja. Jeg kan en mindst køre galt ud også. Gucci, der er en katana her. Jeg har en. Og de troede, de var snu, hva'? Prøv at se, man kan bare snige sig igen. Jamen, bliver det ikke. Jeg synes, det er irriterende det der med, at den kan være sådan... Hey, du kunne for ambulancen, Martin. Nu har jeg lige fyldt den her helt op. Okay, men jeg kan lige gøre det. Og Gucci, den er fuld, nu her maskine. Hvad er det, den kan gøre? Det ved jeg heller ikke. Den kan ikke arbejde. Ja, Hvad er det for en maskine? kom, lad os bare gå. Har I godt set, det kan nu få der på mega nemt vand? Ja, Det er mega fedt, synes jeg. Kom, der er en Per, fylde på lige op den her. ja. Jamen Per, der er varmt. Vi kører hen til original benzintank. Per, jeg går lige ind i branden. Men kan du beskytte Ja, mig? så kommer jeg på. Hvad hvis nu jeg dør? Jamen, jeg kommer. Det lækker for mig. Ikke med mig. Det gør det heller ikke med mig. Jeg kunne lige den der lyd, Martin, sådan skrosser har. Og sådan... Det er som om, han sidder og skider. Jeg tager den her, Martin. Hvem skider? Er der nogen skyder? Var det nogen? Ja, jeg hørte også nogen, der var sådan lys. Du kan ikke se den. Der er nogen, der skød. Hvor? Skød de på dig? Der er nogen... Kan du køre dem? Jo. Gå ind i gas. Ind i gas alle sammen, Gucci. Jeg kommer. Hvor er han henne? Han er oppe på broen, tror jeg. Shit. Men kom her. Ind i gas. Tag med os. Skal vi gå ind i lejligheden? Når han bare Eller hvad? bliver. Hvis han kommer derude foran, så nakker jeg ham. Martin, tryk Z og så have H til. Så kan du se, Nå ja. Hvor er han henne? hvor du er henne. Jeg tror, han er oppe på broen, og jeg tror bare, han har en kold. Stadigvæk en kold er farlig. Ja, det er meget koldt. Hej, Gucci. En Gucci, hvad laver du? Jeg tror, han lister som en orm. Rummelort. Så kommer Per bare. Ormelort. Med sin Martin, prøv at se mit gevær. brusse. Ej, den kan kun sådan 10 gange nu. Wow, hvem var det, der sendte? Philip. Prøv lige at kigge på den her ting. Den kan... Og Martin, stop nu! Fuck, det er et problem. Jeg vil bare have ham til at komme herned, så vi kan dræbe ham. Men det skal jeg sgu da ikke. Skal vi køre? Det ender med at være ofte der. Nej, jeg vil godt trække ham. Okay, Jeg vil også gerne dræbe ham. Kom, vi går op. Nej, list, mand. Det kan vi. Det kan vi ikke gå. Det kan jeg på stadigvæk. Færen hopper bare. Der er en seng her. Your mom. Den er claimed. Hvor? Der kom! Stop! Nå, jeg troede, vi skulle tage ham som gidsel. Der er god ting. Han havde ikke Medicin! medicin. Må jeg ikke få medicin? Jeg vil godt, jeg Og en seng!
Okay, Philip, der er motorsav til dig, og der er night vision. Grå night vision, Martin. Ja, den vil jeg have. Og der er hjemmelavet kikkersæk på den der. Militærmagasin. Jeg skal lige... Han er bare sådan, na. Hvorfor måtte han skyde? Tror du, han havde opdaget os? Nej, men han havde jo dræbt en herhenne. Havde han? Ja, der er 2 lige. I'ma just grab my stuff and leave. Martin, skal du have medicin? Ja. Lige det Gertrud. Jeg har lavet en lort i skolen. Det kan bare ikke blive mening inde midt i det hele, Per. Kan man ikke dø af den der ting? Hej. Hvor er det meningen? Hej. Der er en adventure. Adventure. Slikkede du bange? Hvad er der god? Jeg kommer lige sådan ind her på. Kommer du det på din? Det er godt, det er den der kæmpe en. Har du set, hvad jeg kom på, Martin? Ja, jeg ser det godt sådan en ud til højre. Lægger du? Hvor er du henne, Philip? Kan I ikke se mig? Hvor er du Nej. henne? Okay, jeg går lige ud af. Du er en skød! Du er skudt af? Ja. Og jeg døde. Tag nu af til mig. Jamen, hvad? Jeg kan ikke bevæge mig. Kan du ikke tilbage til mig? Jeg er i gang. Slap af. Gucci, kan du ikke komme så? Jo, jeg Ja, okay, jeg lægger. Gucci, kommer du ind? er inde. Hvor er en skød, Philip? Eller skød Martin? Hvor er han? Det ved jeg ikke. Wow! Jeg tror, han er oppe i det der psyko-sniper-sted. Prøv at kigge med mit psyko-gevær. Jeg kom til at skyde. Nå, det gjorde jeg. Nej, jeg gjorde det. Hey, han er deroppe. Han var oppe i vores psyko. Okay, jeg tipper. Jeg tipper. Døde han? Det tror jeg. Jeg tror, jeg fik ham. Hvor er han? Var han heroppe? Ellers så er han meget sår. Nej, han var deroppe i psyko-sniper-stedet. Per, jeg har lige tippet. Hvor? I kranen? Nej, men kan du huske det der, I har fundet til... Det der deroppe, det brune hus. Prøv lige. Nogen, der har skudt til et psyko-gevær. Altså, hvad lavede du? Jeg kører lige bilen væk, så jeg kan få alle mine ting. Du var noget af en bil, så. Jeg er bare så dum ud. Jeg tror, jeg fik ham. Skal vi ikke gå derop og tjekke? Philip, Hvad? vil du ikke med op og tjekke? Er der en? What the fuck? Der er popcorn! Jeg elsker popcorn! Men jeg har ikke plads. Der er en ace. Hvad var det? Det var mig, der det. Det var godt, vi fik ham. Det var også ham, vi dræbte før. Jamen, nej. Var det? Ja. Hvordan har du fået styrkt? Hey, kom nu med mig. Jamen, jeg går med dig. Når du gør det, så ikke engang til. Jeg kan ikke. Hvordan er du kommet over, Per? Hop ud, kom nu. Hvad? Jeg kan ikke komme over. Kom jo, Christian. Det var det her sted, han var. Jeg kan ikke komme over, oh my god. Kan du godt vende mig til at lytte den her? Ja, jamen, vi skal først lige sikre os, at han lever. Eller han er død. Og så måske prøve at vente på mig. Bare handicappet. Jeg fik ham. Hvor er han? Han har meget medicin her. Tomat. Den er helt brun, hans bottle. Ja, det er ud i træ. Den gider ikke at have noget af lort, når jeg havde. Det er jo rent lort. Nå, ja, den er brun. Vil du have en skjul? Hvad? Det mener du ikke. Hvad? Jeg faldt lige ned. Det her det er mega godt snappersted. Philip, det er jo det der... Ja, det ved jeg godt, men nu kan man også godt komme herop. Okay. Nej, nu faldt jeg ned igen. Jeg Så mistede kan man liv. komme herop. Og herop. Jamen, jeg har bare ikke flere skud til min psyko. Så citron, nu er lige tilbage. Så.
Jamen, jeg kan ikke komme derop. Oh my fuck. Nogen, der kan lige holde mit psykogevær, mens jeg prøver at tjekke sniper med en Schofield. Phil! Vil du godt det? Hold mit Jeg har psykogevær. ikke plads. Han har mange ting. Jeg har heller ikke plads. Du kan bare lægge det på jorden. Ja. Jamen, de spawner det ikke. Jeg prøver lige at tage et sniper og se, eller sådan. Må jeg lige se den? Lige se mig lige. Tjek det. Er det underligt? Det var godt. Hvordan kom du? Okay, sådan der nu forstår. Martin er klar. Det behøvede du ikke engang. Martin er læk. Hvad Martin, kan du hvad ikke gøre med det bilerne? sprik? Hvad så Hvad? med bilerne? Hvad? Hvad så med bilerne? Det er derfor, vi ligger heroppe og sniper. Nej. Jeg gider ikke bare lægge det her. Kommer I? Martin, gør du lige swag inden går? Men den, Hvad? Var der en? ja, der var en, der ringte til mig. Nej, jeg troede det var. Alle dine lortevenner. Ja, alle de der fra den der lorteklan. Hvorfor Som er jeg det næsten- ikke stadig med? Fordi jeg gider jo ikke at såre deres følelser. Det spiller lige meget. Det er også resten. Jeg er henne på broen. Allerede? En Sabertooth! Jamen, det er Nå, mig, der den ikke- bro. det er mig, Jamen, det var, da vi fik en zombie. Kommer I? Ja, jeg er på vej. Jeg er nede i bilerne. Og det er jeg også. I'ma just grab my stuff and leave. Jeg har lige fundet en god ting. Wow, nu er der 3 på. Lækker i den. Hvad for en god ting? Hvorfor Philip har du skrevet en smiley? Jeg har en. Ja, du har. Hvad? Nå, Må jeg godt køre? Hurtigt. ja. Jeg kan bare ikke tage din bil selv. What? Der er den samme bil, den holder herovre. Jeg kan bare Ja. ikke. Jeg kan bare ikke. Den der. Jeg kan bare ikke. Hvor du ser den? Der er en Hulk zombie! Wow, hvor? Nå, Der! Lige der. jeg er klar. Okay. Nej. Jeg kaster den på mig. Nej, Philip! Jeg er klar. Nej! Vent, jeg skal lige have jeg skal... Jeg skal have en Reaper klar. Martin, Jeg skal- Hvad er der bag? Shit. Er I klar? Okay. 3, Nej, jeg er ikke klar. Kom nu. Okay, nu er jeg klar. 3, 2, 1. Hvorfor står den bare? Jeg har ikke nogen skud, hvorfor jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har nogen skud. Jeg fik ham! Hvem er det, der bare tager alle tingene? Det var Philip. Det eneste, jeg fik, det var en granat. Jeg havde sådan en ting, men den blev væk fra mig. Vent lidt. Jeg mangler... Jeg har kun 34 liv. Vi får noget at se med bagefter. Vil du have noget liv? Jeg havde sådan en mega sej ting, men så forsvandt. Jeg Må jeg havde få lige det der taget- magasin? Per, jeg har nogle seje bukser til dig. Jamen, det gider jeg ikke have, det er de sort. Jamen, var der ikke sådan en alene, det er den lomme Må lygt. jeg godt få noget liv? Philip, Jamen, jeg vil godt lige have liv først. tog du den? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg vil godt give liv. Jeg synes bare næste gang, vi skal dele. Ser jeg sej nok ud? Med de her sorte bukser. Jeg tager det Var der ikke som sådan et en, der nej. lignede den- Sådan et, sådan en sort ting-agtig. En ret lang. I'ma just grab my stuff. Nå, den der vertikal. Kan jeg godt følge den? Martin, eller Per, prøv lige at se den her på den. Har du også laser på din, Per? Den her. Værsgo. Må jeg få en laser? Nej, den. Per. Jamen, Philip, har du den der, jeg godt vil have? Den virker. Nej,
Nej, film må jeg godt lige prøve at se den. Jeg må aldrig få den tilbage så. Det ser sådan meget. Må jeg godt prøve at se? Prøve den. Ja. Hvad er det, den gør? Den gør bare sådan, at du skyder, så hopper den ikke sådan. Må jeg få den igen? Hvor den er. Hvor er den? Er det? Hey, der står en... Er det også en hulk? Nej, okay, det er det ikke. Det er bare fordi, jeg lanede, så lige det er en hulk. Hvorfor står der en militær? Det ved jeg da ikke. Ja. Lad os dræbe den. Jeg synes, den er vildt god, mine, hvad hedder det, en Reaper. Jeg går ind og tjekker herinde. Der, hvor jeg ikke havde flere skud, så kom den bare sådan... Det er mega irriterende, når du hulk sammen den her bestemmelse, så går den kun efter en. Ja. Ingen medicin. Der er ikke så meget medicin der. Jeg har sådan et skud til en AK. Dressing. Reaper, fordi AK og Reaper, de bruger det sammen. Jeg har kun 66 lige nu. Jeg finder... Ja, okay, Prøv lige at stå stille. Nå, jeg synes væk. Okay, her. Vil du have noget dressing, Per? Jeg har fået nogle piller. Det er gode piller til dig. Fået piller. Hjælp mig. Har jeg 91 liv? Ja. Vil du have nogle piller, som du får 100? Nej, det behøver jeg ikke. Okay. Ellers tak. Det ser vel også værste det. Police. Fuck the police. Skal vi køre? Ja, der går lige med madbussen. Hvis det finder... Jeg går lige ind i mall i centret. Jeg går med. Det er faktisk dejligt med noget action. Ja. Der er 8 inde nu. De bliver nok mad. Mm. Jeg har en 27 minutter. En time og 27 minutter. Tilbage. Jeg mistede Lang tid har hjernen. vi filmet. Lang tid. Martine. Ja. Hvad har du mistet? 42 minutter. 42 minutter? 42. Hvad har du mistet? Nej, okay, jeg har ikke mistet. Martin, prøv lige at komme. Jeg har noget. været her før. Martin, prøv lige at komme. Okay, Jeg har noget, du skal tage. ja. Hvis jeg altså Er det har ikke plads. rigtigt? Det er vildt godt, det her at tage. Prøv lige at tage det. Nej, jeg skal ikke have lim. Så tager jeg det. Den hjælper mega meget, så bliver man får Jeg er på drugs. Jeg er helt sådan... Ej, så vil jeg gerne have haft... Jamen, motherfuckers. Kan man drikke lim? hvem er det, der skyder? Nej, jeg var fuld. Jeg kan ikke gå for det. Kan man... Hvem kastede en granat? Det ved jeg ikke. Kastede ikke en granat? Shit! Det var Martin. Nej, det var jeg. Det er sgu da ikke, der er det for nu. Jo, det er. Er det, Per? Ja. Hvor blev den så uploadet? Okay. Nå. Jeg tror, det blev uploadet. Jeg abonnerer engang på OPP nu. Jeg kender ikke kanalen. Den er meget ukendt. Martin, kan du høre noget? Ja. Der var en, der havde skrevet til mig, der havde 300 subs. Han havde skrevet en god video. Den seneste, den der med... Her må jeg godt styre. Nej, må jeg godt. Okay, det er den jakke, Jeg tager mit psyko-bil. Martin, han havde sådan 300 subs, når han var dansker. Men han havde lavet sådan nogle videoer på engelsk. Hvorfor gider den ikke at køre sådan her? Han skal Olympia. Kør bare lige det her sted først. Og der er mange af de der ting nu. Var det der ikke før? Ikke så meget. Wow. Hvad er der? Der er mange. Det kommer bare. Jeg gemmer mig. Martin tekster fængende. Hvorfor kan jeg ikke det? Hallo?
Okay, skal vi lave blodbad derinde? Vent lidt, jeg kommer lige derind. Halløj? Jeg kan bare ikke se det. Jeg kan ikke se. Hvordan kommer du ud herfra? Ej, prøv lige at stoppe. Okay, vi kommer ud herover. Og jeg lagger nu. Lige kig derind. Jeg laggede ikke. Hvad laver du derinde, Per? Jeg kan ikke... Hvorinde? Nej, det er ikke dig. Nu kan jeg ikke se noget. Motherfucker Martin, motherfucker Martin. Motherfucker mig, motherfucker mig. Jeg har sådan en Ja. Jeg har sådan en repareringsting, så jeg kan hjælpe til Martin. What? Så I lige det? Hvad? Jeg fløj af. Nej, please ikke sige, jeg lægger. Jo, jeg lægger. Hey. Martin, hvis din kæmpe den begynder at brænde, så har en handicaphjælpes til dig. En repareringssting. Prøv lige at se, vi kører lige. Jeg må Du egentlig bare få slet mange ikke priser. ventet på Martin. Kører hen til Scorpion 7. Vi skal bare lige tjekke guns. Martin, kommer du ind? Ja, jeg er på vej. Jeg går ind i map. Okay. Er det noget derinde? En militær magasin til mig. Åh, motherfucker! Nej. Hvad? Okay, godt. Jeg tror lige, jeg sad fast, men det Ved gør du? jeg ikke. Nej. Jeg er lige her. Eller... Hvor er du hen? Nej! Det var til at kigge ned ad den. Jeg er over på den anden side af broen. Jamen, bare køre ind til broen. Eller der. Jeg kan høre en. Det er mig, der kører. Nej. En gå. Jeg går ud i bilen. Fik du ham? Martin! Pas på! Jeg kommer og redder dig! Har du egentlig taget en bulletrev? Ja, jeg kommer. Har I været henne i Scorpion 7? Jeg tror, han var sådan en, der blev skudt meget om at craft, fordi han havde mange til nogle ting, man kunne craft ting. Må jeg se? Og så han havde en mulig... Han er faktisk meget tæve. Bare til der er liv. Ja! Ej, Per, må jeg ikke få lov? Jeg har ikke taget det. Philip! Ja, tak for det. Det gav mig ikke engang bort. Jeg kører hen til Scorpion 7. Nej, det går vi! Men hvis der er psykovåben, så vil jeg altså godt have skuden. Hvad er det på os, men... Ja, det kommer fra dig. Hvad har han nu gjort? Jamen, I kører bare uden mig. Jeg kører lidt og slinger foran, fordi jeg er lidt drunk. Okay, ind. Bare lige ud. Bare prøv bare at køre lige ud. Jeg har alligevel også handicap til det. Au. Hvorfor lægger jeg altid noget ud, som det ikke er sådan? Det er sådan... Hvad kommer til at spille? Hvad kan man kalde? Wow. Ja, kemikalier, du. Jeg ripper til dig, Per. Her, Per, du må få de her psykovåben, der ligger herinde. Okay. Der ligger 2, tror jeg. 3. Og der er en, tror jeg. Hvorfor har jeg ikke taget den kartoffel? Altid tage en kartoffel, der ligger på gulvet. Jeg har ikke plads. I må ikke lige tage det her gevær. God undskyldning, Philip. Jamen, det havde jeg ikke. Jamen, jeg siger også, det er en god undskyldning. Den bruger jeg også meget. Og må jeg tage de våben? Nej. Okay. Hvad fattede du ikke med at ikke tage på Og der er tabletter. tabletter? Ja, der er tablets. Jeg spiser dem lige. Prøv at komme ud og se, hvor jeg er. Okay, jeg kommer. Hvorfor smadrer du mig? Halløj dernede. Halløj deroppe. Hey Gucci, prøv lige at være deroppe. Halløj deroppe! Ej, Jeg ved bare, det en, du har i hånden. ikke en granat! Ja, du kan ikke ramme det op, hvis du gør sådan ramme det
Hvorfor kører ind i mig? Det der var sådan en pindsvin-bil. Pindsvin-cross. Uden ved mig deroppe. Per han hoppede på. Jeg er ikke med på, vi skal bare fylde alle mulige de her fælder. Og så skulle vi bare fylde dem. Og så skulle vi bare putte dem Martin. i marken. Ja. Jeg Der har holder Og en en traktor. pindsvin-crosser. Jeg har en time og 19 minutter tilbage. Okay. Der er en granat. Ej, fint. Pas på. En sabber. Marken her. Eller jeg putter dem bare på. Ja, du kan bare komme på. Ja, lige der i siden. Gucci, en peacemaker. Den kan du tage skuddene fra Gucci. Gucci må Nej, godt. det der så det grønne, det vil jeg godt have. Så får du grønne. Hvem var det til skud? Nej. Marken. Ser der... Jeg føler mig sådan helt Må jeg prøve at kigge? Hvor bilen? sammen. Prøv lige. Det er faktisk mega meget fedt. Ja. Er han? Ja, prøv at Kan kigge. de ikke skyde igen? Nej, men så rammer de jo for det meste. Det der. Kom. Ja, jeg kører. Jeg skulle lige komme derind. Jeg er 10 til. Kør hen til gården. Peter, der er en traktor! Ja, Jeg havde du ikke set den i starten? Swag. Ja, hvis du bare bruger den, så bruger jeg den her. No. Ah, Philip! Kom nu. Philip! Hvad? Ja, kan du... Han kører ind. det flækkede også træet. Jeg skal spise. Skal vi stoppe videoen? Ja. Hej. Nej, eller vi skal lave en god slutning. Ja, vi skal lave sådan... Vi skal stå op på bakken. Nej! Det er slutning.